det er blevet til skumfiduser. Ja. Ej, hvor sejt. The first Noel the angel did say was to certain poor shepherds in fields as they lay, in fields where they lay keeping their sheep on a cold winter's night. Drillenisse har det med at lave rigtig mange drillerier, og her er nogle idéer til, hvordan jeres drillenisse også kan drille jer resten af december. Det er meget sjovt og enkelt. Første her, det er simpelthen bare at lave sådan en find en ting under nogle bøtter. Jeg havde valgt at gemme noget chokolade, eller rettere sagt, nissen havde valgt at gemme noget chokolade, og det galt for pigerne om at finde det nedenunder. Egentlig super sjov og enkelte ting, som de blev rigtig, rigtig, rigtig glade for. Og så her nummer to, det er simpelthen at fryse tandbørsterne til is. Jeg startede med at fylde lidt vand i en frysepose og putte tandbørsterne ned og sørge for, at de var i fryseren hele natten over. Og så skyndte jeg mig at tage dem op, inden pigerne vågnede. Og det resulterede i denne her lille krabat her. Og pigerne, det var helt klart nok deres favoritting, at tandbørsterne fryste til is. Og I får også lige lov til at se deres reaktion, for hold op, hvor var den bare kær. Hvem har gjort det? Jeg har gjort det! Ej, hvor er han fræk. En klassiker er helt klart som nummer tre her, at gøre et eller andet med den mad, jeres børn spiser. I det her tilfælde havde vores nisse valgt at skrive god jul og tegne julemand på vores clementiner, og det var et kæmpe hit især for min ene datter, som elsker clementiner. Og sneengle, det er da helt klart mit idé nummer 4 her. Vi kan jo ikke lave rigtig sne, så nissen har simpelthen en sneengel i sit havregryn, det som Zoe spiser til morgenmad. Mega sjovt. Og da vi stadigvæk jo ikke har sne, så er min nummer 5 idé her, er jo sådan en lille snap-sneboldkamp her, hvor man lige har lavet et lille bjerg og snebolde, for at kunne gemme sig bagved. Det var godt nok også sjovt. For hvem elsker ikke en god snebolde-kamp, og nisser kommer fra Grønland af, og er virkelig, virkelig gode til at lege med sne og snebolde. Så min nummer 6 idé her er selvfølgelig at gentage succesen med snebolde. Det er at lave nogle snemænd. Super enkelt. Sæt nogle tandstikker ind i nogle forskellige skumfiduser. Og jeg havde sådan en tus, der kunne tegne på farve eller på mad, så derfor brugte jeg den. Super sjovt. Min idé nummer 7 er, at nisserne har spillet spil hele natten. Her har de spillet det huskespil, som en af mine piger fik faktisk i nissegave et par dage forinden. Og ja, han havde allerede fået 2 stik, så god spillelyst. Idé nummer 8 er simpelthen, at den har lavet varm kakao hele natten. Og prøv at se, hvordan den er svine. Den har også taget en slikstok og en skumfidus til at putte ned i sin varm kakao. Men det vigtigste er, at nissen havde haft det godt og hyggeligt. Min næste idé er egentlig også en rimelig enkel idé. Det er nummer 9. Det er simpelthen at tage nogle pebernødder og så skrive en besked. Nissen havde valgt at skrive pigernes navne, fordi det er noget, de kan genkende, og noget, de godt kan læse. Man kan jo gøre det sværere og nemmere, kvæl deres alder. Idé nummer 10 er også en klassiker. Det er simpelthen at plante noget i sukker. Vi plantede æg, fordi hos os bliver ægene simpelthen til tada! Kinderæg eller kinderjoy i det her tilfælde. Og det var noget, der var virkelig, virkelig forbavsende for begge piger. Og sjovt at prøve at se, hvad der sker, når man lægger det i. Det er simpelthen nissemagi. Vi kommer lige med en sidste nissemagi her, idé nummer 11. Det er simpelthen at lave nogle magiske bønner ned i noget vand. Natten over næste morgen har bønnerne lavet sig om til noget andet. Her kan man se, at farven hurtigt går af, når man putter det ned i. Super nemt og super sjovt at lave. Men prøv nu lige at se, hvad der skete. Skumfidusnemand. Man kunne jo også have brugt en slikstok, men det kan vi ikke lide, så derfor brugte vi skumsnemand. Tusind tak, fordi I så med. Glædelig jul.